Når man skal samle op til hals i en top-down trøje, så kan det godt være lidt sværere måske, end hvis den er strikket nedefra op. Det man skal tænke i, det er, at man skal samle op i det, der er vejer, altså i en strikket maske. Når jeg samler op i en hals, så starter jeg i nakken. Her vil jeg starte i nakken, ikke lige på mine skuldermasker, men jeg går ned, og så finder jeg den første hele maske, der altså ligner et V, og går ned midt i den, og samler min første maske op der. Så tager jeg den næste maske, ned i et V, og den næste, og den næste. Og så kan man så se her, der har jeg lavet nogle udtagninger. Og så kan man måske godt komme i tvivl om, hvor man skal hen. Man skal jo ikke samle op der, fordi det er jo et A. Man skal ned i et V. Og jeg vil sige, det næste V, der vil jeg gå derned. I det V, der ligger dernede. Simpelthen et stykke ned. Og så har jeg det næste V her. Og her. Kommer jeg herhen, og der kan jeg se, at det næste V jeg har, det er her, og der går jeg så helt herned. Der sker ikke noget ved, at man går lidt længere ned. Og her vil jeg også kunne lave en ned i det her V. Og så er jeg kommet over på den anden side af den her udtagning, og der har jeg det næste V er helt herhenne, fordi det der er jo et A. Jeg skal helt herhen, hvor jeg har et V. Og her, der bliver jeg nødt til at gå helt herned, for at komme ned i mit V. Så er jeg kommet hen på mine skulder. Og der skal jeg igen tænke på at komme ned i V'erne. Så det første V er her. Nu er jeg så over på forstykket. Og i den her side, der er strikket lige op. Så der vil jeg gå ned i forbindelse med mine knuder. Og samle op ved siden af dem. Og hvis jeg tager 2 i den første knude, vil jeg kun tage 1 i den næste knude. Nu er jeg nede, hvor jeg skal samle op i de vandrette masker. Og igen skal jeg se på, hvor jeg har et V, og altså ikke et A, men et V. Og jeg skal gå nedenunder den kant, hvor jeg ligesom har slået masken op i. Så jeg går ned i et V her. Og det gør ikke noget, at det er et stykke nede, man gør. Fordi så er man sikker på ikke at få den der opsamlingsmaske med. Her går jeg nemlig lidt længere ned, for ikke at få den der vandrette maske med. Og jeg fortsætter i det næste V. Det kan godt se ud som om, at man har rigtig meget søm bagpå. Men det sker der ikke noget ved, fordi man skal jo altid strikke en kant, der ligesom går op over den søm. Så der sker ikke noget ved det.
Jeg fortsætter vandret. Sørg hele tiden for at tænke på, hvor er den næste strikkede maske, det næste strikkede V. Nu er jeg så kommet hen til det sidste stykke her på forstykket, og det er så det lige stykke igen. Så jeg går hen og finder, hvor den næste maske løber. Nu går jeg lige hen og tager en i den her maske, fordi det var den sidste strikkede vandrette maske. Og nu samler jeg så op langs med knudekanten. 2 ved den første knude, 1 ved den næste. 2 ved en knude og 1. Det der også bare er vigtigt, når man gør det her, det er, at man får lige så mange masker på højre side af forstykket, som på venstre side. Det er det, der ligesom er det vigtigste her. Nu er jeg kommet hen på min skulder, og igen går jeg ned og fanger et V ned midt i V'et. Sådan. Her har jeg så samlet masker op i en top-down trøje, sådan så kanten bliver rigtig fin, når jeg så nu begynder at strikke rundt.